Jo. Ja, hallo. Kuku, jeg kommer. Det er den. Nice. Hej. Morgen. Godmorgen. Hvad så? Hvad så? Er du klar? Ja, ja. Fedt, mand. Velkommen til Noise Film. Klokken den er 5:11. Vi mangler frisøren og modellen. Jeg håber snart, det kommer. Du ved, frisørtid. Hvad er det? Det er, når man, så bestiller man en tid, og så er der altid en foran alligevel. Det er rigtigt. Lidt det samme her. Men så er det faktisk, så kommer jeg lidt for tidligt. Jeg kører lige igen så. Kæmpen er kommet. Mikkel er kommet. De er lige ved at gøre frisøren klar. Jeg skal have loadet 3 kameraer i dag. Jeg har taget Fuji Texas Leica med, Yasica T5 og Tanksen Mamiya. Vi skal køre lysmåler med flash. Stop. Øllegalhals. Men stop lige filmen. Jeg har købt en ny flash. 200 kroner. En ordentlig Laban til mine tanks af Mamiya. Det var ikke meningen, at jeg skulle købe den her. Jeg var ude efter min lysmåler, som I så tidligere i afsnittet, dengang vi tog til Herning. Men den lå på bordet. 200 kroner. Jeg har skudt med den en gang før. Det er det anden gang, jeg skyder med den her. Så bær lige over med mig. Det er faktisk også ret nyt for mig. Men tilbage til filmen. Når jeg bruger en lysmåler til at skyde i studiet med, så beder jeg modellen om at stille sig hen, hvor jeg gerne vil have ham. Og så får han ligesom lige i hånden og holder den på den her måde her. Trykker sådan der står F, og jeg skyder lyset af. Så kan jeg se, at jeg kan skyde på en 25 del af et sekund og en blinde 8 ISO 200. Så det er pisse nemt. Portra 400. Jeg vælger at skyde den som en 200 i dag, men stadigvæk får den fremkaldt som en 400. Bare for at lige se, hvad for look det så giver. Som sagt kører jeg 3 kameraer hernede i studiet, og det er måske lidt underligt, at jeg kører en point and shoot, når jeg er i studiet. Men den fungerer super godt op ad en hvid væg, og det elsker jeg. Den har jo så 36 billeder, så den kan jeg bare fyre lidt mere af kontra Texas Leicaen, hvor jeg kun har 8 skud på. Der er sådan lidt mere omhyggeligt, hvordan jeg skyder skuddene. Der har jeg sat softbox på og kantlys og alt muligt. Så det bliver selvfølgelig lidt mere lækkert at se på. Det andet det er lidt mere råt. Der er skide godt hver dag, så jeg tror, vi laver et nummer 2 look. Skyder lidt herinde, kører ud på location. Så det bliver pisse fedt. Nu skal vi ud til en location. Og skyde lidt billeder. Jeg tror, der er et vandfald. Nej, ikke et vandfald. Det ville være vildt, hvis det var et vandfald. Bare sådan... Det er bare et springvand. Der er nok heller ikke vand i. Når man bruger en lysmåler udenfor i modlys, så er det vigtigt, at du har lysmåleren ved modellens ansigt, hvis det er der, du gerne vil have det godt belyst. Og du har den lige lidt under hagen, fordi at det er jo her, skyggen den falder. Så det jeg gør, det er, at jeg får modellen til at holde lysmåleren, trykker på den, går tilbage, hvor jeg gerne vil være.
trykker flashen af, og så kan jeg se, hvad jeg skal skyde på. Men vi kan også godt lige spørge Mikkel om, hvad han synes, det er første gang, han har skudt analog. Ja. Ja. Hvad synes du om det? Super fedt. Det er sgu lidt mere spændende end digitalt. Er det ikke? Ja. Også det der med, at så kan man lige få oplevelsen en gang mere, når man får billederne at se, ikke? Ja, helt 100. Fedt, mand. Det var fandme fedt at skyde af dig. Så er det bare hjem og fremkaldt, og så snakker vi lidt om dem der. Kom. Kom. Hvad fanden snakker jeg om? Altså, hvor skal vi hen? Kom hjem til mig. Nogle gange siger jeg fandme nogle mærkelige ting i slutningen af sådan en video. Nu er vi i hvert fald hjemme med mig, og jeg har fået fremkaldt billederne. Og jeg vil lige snakke lidt om to skud, jeg har lavet. Det ene skud, jeg vil snakke om, det er det til venstre. Det er taget som naturligt lys. Det er en blind 4, lukketid 125 deler af sekund og en ISO 400 film i, men hvor jeg har skudt den på en ISO 200. Og det I kan se, det er meget drømmeagtigt. Baggrunden den er helt sløret og helt fint bløret. Du kan slet ikke se, du kan lige fornemme, at der er en bygning bagved. Men billedet til venstre, hvor jeg har kørt en blinde 5-6, hvor jeg har kørt flashen på, er jo en helt anden stil. Det er meget mere råt. I kan se, øjenbrynene de popper meget mere. Øjnene popper. Alt er bare meget mere råt. Kindbenene. Selv vinduerne nede bagved, nede på blokken. Og det er bare det, der gør, når man sætter en flash på. Det synes jeg sgu, det er ret sejt, ikke? Det var min nye flash. Jeg skød kun med den udenfor den her gang. Ikke indenfor, der skød jeg med softbox. Men jeg er ret vild med det look, som det er givet, og jeg har simpelthen skudt så mange flashbilleder gennem tiden, så det bliver helt sikkert en flash, der skal have plads nede i min taske. Om det er udenfor, eller om det skal være indenfor. Jeg elsker det. Jeg er vild med flash. Det skal sgu ikke være så pænt og så beautiful, og så... der kom lige sådan engelsk ind. Skal vi lave engelsk? Ej, vi holder os bare til dansk. Jeg er glad for den. Og med alt det her, og hele den her video her, der synes jeg bare, I skal bare komme ud, skyde med flash. Jeg skal nok have 20 film igennem kameraet, før at jeg bliver... hvad siger man? Hvor jeg sådan bliver... Komfortabel. Ja, lige præcis. Prøv lige at sige det ind i mikrofonen. Komfortabel. Lige præcis. Men der kommer jeg til. Så lad os bare skyde nogle flere film. Brug noget flash. Kom ud. Nøjesfilm udefra. Vi ses. Der var jeg lidt for hurtigt til at sige farvel. Der kommer selvfølgelig et link til alle billederne. Og håber I kan lide dem. Jeg vil gerne se nogle flere billeder med jer. Måske med flash. Måske har det inspireret jer lidt til at bare gå ud og skyde lidt. Brug Noisefilm hashtagget, så vi kan se det og måske dele det. Jeg er udefra. Vi ses.